Selvtillid, selvtillid og mere selvtillid. Sådan lyder mantraet fra cheftræneren i Danmarks måske mindste idrætsklub. En klub, hvor armbevægelserne på alle måder er store, selvom pladsen er trangere end trang. Vi er langt væk fra alting. Slap af i armen. Arbejde, når du går under vægtstangen. I et meget lille lokale. Udmærket. I en klub med 1, 2, 3 medlemmer og 1 cheftræner. Og du skal spænde op på stangen, når du sidder under den. Måske Danmarks mindste klub, men ambitionerne er store. Kanon. Det du laver, det skal føre til noget. Det skal ikke bare være for at få tiden til at gå, ellers så når du ikke noget sport. Nej, det er ikke for sjov her i Forum Vægtløftning. Lidt uden for Esbjerg. Det kan godt være ret hårdt, men så må man leve med det. Man skal jo lære noget. De skal gøre det perfekt, teknisk perfekt. Der skal ikke være noget at sætte en finger på. Og når de gør det, så når de det, de vil. Og husk at se på krydset. Og de vil rent faktisk en hel del. Så meget, at 2 af dem allerede er på landsholdet, og tilsammen har DM-titler i bronze, sølv og guld. Jeg vil selvfølgelig komme til OL og løfte og blive europamester eller verdensmester. Men er det ikke lidt vildt at tro på det? Jo, men det er jo en drøm. En drøm, der ender med at blive virkelig, hvis han fortsætter som til dagens træning. Indtil kroppen. Med 2 kilo mere end Danmarks rekorden i sin vægtklasse på stangen. Og de var ikke engang tunge. Jeg bliver skide stolt. Det gør jeg. Hvorfor? Fordi han er et produkt af min træning. En træning med en grundlæggende ingrediens, der modsat antallet af kvadratmeter er masser af, nemlig selvtillid. Hele tiden at tro, at du kan gøre lidt mere, end du kan. Men lidt selverkendelse kan der nu godt lige klemmes ind. Er det tungt? Ja. Goddag, Ditte. Hvad bryder du på?